Lige fra det første øjeblik, dit barn begynder at vokse, skabes der et bånd mellem jer. Det har ikke været muligt at forstå denne fantastiske rejse fuldt ud indtil nu. Pampers introducerer en ny iPad-app, der gør det muligt for hele familien at nyde oplevelsen af barnets udvikling, allerede før han eller hun er født. Vi har kaldt den nytilkomne Hello Baby. Den viser fantastiske billeder af et barn i livmoderen i fuld størrelse fra uge 4 til uge 40. Bare søg efter Hello Baby og klik for at downloade den gratis app til din iPad. Tilføj personlige oplysninger, såsom termin, navn, køn, størrelse og vægt, hvis du har kendskab til dette, så du kan følge ændringerne fra uge til uge. Vidste du, at fingeraftryk er fuldt udviklet i uge 18? Og vidste du, at dit barn kan reagere på lyde allerede i uge 28? Du kan pege på berøringspunkter for nærbilleder, mere information og endda lydklip. Pampers komplette graviditetskalender er perfekt, hvis du vil læse mere om udviklingen i livmoderen. Dit barn er helt enestående, så hvorfor ikke fortælle hele verden om, hvad der sker? Del dit barns fremskridt på Facebook, så dine venner nemt kan følge udviklingen. Eller hold iPad-skærmen foran maven for at se detaljerede billeder, som simulerer, hvordan dit barn vokser. Kil de små fødder og lyt til hjertets slag. Sig hello, baby.